Den nye Espaces forreste tagvindue, forrude og sidedeflektorer danner en panoramisk førerplads, der er opbygget af 4 glasafsnit. Det giver bedre udsyn for føreren og passagererne på anden række. Den centrerede førerplads har en TFT-skærm, der kan omkonfigureres som vender mod føreren, og et transparent display afhængigt af versionen. En centerkonsol krydser kabinen som en bro. Denne konsol indeholder den store 8,7 tommer kapacitive skærm i portrætformat og gearstangen. Den omgivede belysning kan tilpasses i henhold til den valgte kørefunktion. Den nye Renault Espace er forsynet med high comfort forsæder med en specielt profileret form og større nakkestøtter. Afhængigt af versionen kan disse sæder justeres manuelt. Eller de kan justeres elektrisk ved hjælp af knapper på siden af sædet. En kontakt giver direkte adgang til menuen Sæder på multifunktionsskærmen. Sædevarmen aktiveres ved hjælp af knapper på midterkonsollen. Tryk på kontakten for det ønskede sæde, når tændingen er slået til. Det indbyggede advarselslys i kontakten tændes. Et ekstra tryk forøger temperaturen. Et tredje tryk slukker for varmen. Systemet regulerer automatisk opvarmningen og deaktiverer den, hvis det er nødvendigt. Meddelelsesfunktionen kan justeres via multifunktionsskærmen. Vælg fører eller passagersædet, meddelelsestypen, intensiteten og hastigheden. Føreren og passageren kan drage fordel af funktionen til lette adgang. Så sædet flyttes tilbage, når den pågældende forlader køretøjet, og flyttes på plads igen, når der trykkes på startknappen. Føreren kan justere passagersædet ved brug af knapper på sit eget sæde. Det er funktionen til høflighedsjustering. Denne funktion kan aktiveres fra multifunktionsskærmen. Placeringen af forsæderne og dørspejlene kan gemmes. Når motoren er startet, skal sædets position først justeres. Derefter skal D aktiveres for at justere dørspejlenes position, når der køres forlæns. Og endelig skal R aktiveres for at justere dørspejlenes position, når der køres baglæns. Vælg gem på multifunktionsskærmen for at gemme disse positioner. Der kan gemmes op til 6 justeringsprofiler. Glemte placeringer fra forsæderne kan kun hentes, når køretøjet er standset. Højde- og dybdejusteringen er rettet, gør det let for føreren at finde en god køreindstilling. Det forkromede indvendige bakspejl har indbyggede advarselslamper for de forreste sikkerhedsseler og deaktiveringen af forsædepassagerens airbag. Styreknapperne til at rulle igennem oplysningerne på den indbyggede computer og til radioen og navigationssystemet er på rettet.